Ja, velkommen tilbage til alle fra en kort pause. Jeg håber, I lige har fået tid til at fylde kopperne op med te eller kaffe, eller hvad I havde brug for. Nu går vi jo så som sagt til praksisverdenen. Vi har to cases, eller to præsentationer fra henholdsvis Islands Brygges Kulturhus og Albertslund Bibliotekerne. Og vi starter med Henriette Bachmann. Hun er ansat ved Islands Brygges Kulturhus, og bagefter så bliver det Ditte Marie Næsdam Madsen, som er ansat ved Albertslund Bibliotekerne, der fortæller om, hvordan I arbejder. Henriette, jeg starter med at give dig ordet, og tak fordi du vil gøre os klogere på jeres arbejde. Jeg skal lige se. Kan I se min skærm nu? Det kan vi godt, ja. Perfekt. Øh, sådan der. Farlig teknik. Hej alle sammen, og tak til jer for invitationen. Ja, det, det, det er, som I siger, lidt af en boldgade, vi skal over i her. Jeg arbejder som sagt på Kulturhus Islands Brygge og har gjort det siden 2019. Øhm, og det er jo lidt andet udgangspunkt, kan man sige. Vi har ikke ligesom bibliotekerne, materialerne, eller som museerne, der har værkerne. Vi har ligesom et lidt andet opdrag. Jeg har selv været i Københavns Biblioteker i 8 år, inden jeg kom til Kulturhuset, så jeg kender lidt til dagligdagen ud af bibliotekerne, hvis I sidder der og mest af alt er på bibliotekerne. Øhm, hvad, men ja, vi har siden cirka 20 lavet et hav af arrangementer, aktiviteter, udstillinger under rammen natur, klima, forandring, som det står her på forsiden. Det er vores arrangementsprogram, I kan se her, med et væld af forskellige samarbejdspartnere, og det er hvad skal man sige, hvis det er hvad hedder sådan noget, forfattere, videnskabsfolk, som det er normal praksis i kulturhus og biblioteker for den sags skyld, men derudover så har vi så også samarbejdet med virkelig mange forskellige klimaaktivister, og det har været Amfælles Venner, Arternes Ambassade, Extinction Rebellion, Den Grønne Ungdomsbevægelse, Kunstner Ser Grøn, Forfatter Ser Grøn, NOAH, Danmarks Naturfredningsforening, ja, hvis man kan kalde dem aktivister, men i hvert fald en eller anden form for miljøbevægelse. Det, egentlig så starter det så i 2019, der begynder jeg at opsøge lokale aktører på Amager Islands Brygge. Vi er mere eller mindre naboer, viste sig til Greenpeace, til Plastic Change. Jeg fandt nogle unge, sådan lidt Georg Gerløs-agtige typer under Langebro, der havde opfundet deres egen hjemmelavet plastikgenanvendelsesmaskine. Plastikposefrit Amager. Jeg gik bare sådan høj og lav, store og små. Amagerfælles Venner, og jeg rakte ud til videnskabsklubben for børn, for ligesom at se, hvordan kan vi få gang i nogle aktiviteter, skabe nogle oplevelser, og få nogle videnspersoner ind til ligesom at sætte den her grønne dagsorden på, i spil. Og i løbet af de her, jeg går bare i gang med at fylde mit program op, og på et eller andet tidspunkt, så undervejs, så beslutter vi som institution at lave en handlingsramme om alle de her aktiviteter, der på forskellige vis var i gang med, igennem hvilke vi ligesom var i gang med at undersøge og bearbejde, formidle, fortolke, diskutere, og delvist protesterer jo nogle af aktørerne mod den sådan, nationale og globale klimadagsorden. Og det blev til et klimamanifest, som vi kalder KIPs klimamanifest. KIP, det er Kulturhus Islands Brygge. Og det er længere end det her, men jeg deler en lille del af det, det trænger til en ny gennemskrivning. Man kan sige, at det er også ved at have nogle år på bagen. Og jeg vil tror bare lige at læse op af det, bortset fra, nu kan jeg jo selvfølgelig ikke se det
Nå. Øh, på grund af den her skærm. Ja, men vi får sådan ligesom formuleret i fællesskab, at et hvorfor, et hvordan og et hvad. Og der er det, vi ligesom siger, beslutter os for, kan man jo så sige, at vi har et ansvar som offentlig kulturhus for at bidrage til en lokal, national og global klimadagsorden, at vi har ressourcerne og mulighederne for at skabe netværk og vidensbank for klimaaktører i København, at vi tror på, at kulturens egenskaber og evne til at forundre, engagere og formidle åbner en alternativ indgang til klimadagsordenen for flere målgrupper faktisk, for mere eller mindre alle tænkelige målgrupper. Og at vi vil gøre det ved, at vi vil åbne vores folkelige og brede platform for klimaaktører inden for kunst, kultur og videnskab. Vi vil udforske, hvordan kultur kan ændre folks holdninger og adfærd til klima og bæredygtighed på et samfundsmæssigt og individuelt plan. Vi vil gøre KIP til en klimahop for alle, der vil engagere sig i klimadebatten, og vi vil udvikle vores arrangementsprogram, så vi både er medskabere og kuratorer af klimarelevante begivenheder. Og det har vist sig, altså det var en lidt fremsynet leder også, der på det tidspunkt ligesom tænkte, at det nok var meget godt, at vi ligesom havde givet, jeg ved ikke, om man med dine ord, Anne-Sophie, kan sige, at vi sådan ligesom klimacertificerede os selv med det her manifest, men det er i hvert fald noget, der har været ret stor interesse på siden, når de så, når politikerne og, hvad skal man sige, KFF-forvaltningen lige pludselig har stået med nogle, så skulle der udformes en biodiversitetsstrategi eller en bæredygtighedsstrategi. Jeg ved ikke rigtig, hvor de blev af. De kommer og går lidt. At man faktisk har set rigtig meget til os, fordi vi både har været i gang et stykke tid, og fordi vi også har formuleret en ramme omkring det, som man ligesom har kunne bruge til at se, hvordan er det overhovedet kulturinstitutionerne skal arbejde med det her. Ja, men jeg vil lige sådan kigge ned i vores første, fordi det der sker jo er, at vi laver en masse aktiviteter, og men at vi jo også godt kan se i den her, det gælder også bibliotekerne, og, altså at mange af de her, vi laver en masse aktiviteter, men de har ligesom hele tiden de slutter hele tiden, så laver vi nye aktiviteter, og det forsvinder, det har svært ved ligesom at rodfæste sig i et rum, som er så udskifteligt, så på en eller anden måde, så får vi tiltusket os lidt at lave sådan et vejet. Vi havde sådan et lille læserum her, eller sådan en avis, der sad to mennesker derinde ad gangen bag en lukket dør og læste aviser, men det er sådan et glasrum, så det er ret åbent, når man kommer ind i Kulturhuset. Og det fik vi ligesom lov til, eller man skal sige, vi foreslog at lave det om til et udstillingsrum. Og der var det så meningen, at vi skulle eller eksperimenterende udstillingsrum, hvor egentlig var det tænkt fra starten lidt som sådan en klimavunderkammer, hvor forskellige folk, der ligesom bidrog til det, skulle kunne bygge oven på hinandens sådan, udstillinger. Men det er i hvert fald et sted, hvor kunstnere, aktivister og videnskabsfolk ligesom bliver inviteret ind til at undersøge og eksperimentere med grænsefladerne mellem naturvidenskab, æstetik og aktivisme. Og så kan man sige, at de forskellige udstillinger, vi så har haft i løbet af årene, der er det så også op til de enkelte udstillinger og aktører ligesom at skrue lidt op for det aktivistiske, eller lidt op for det naturvidenskabelige, eller decideret, altså biologiske. Vi har haft kæmpe myreture derinde. Eller det æstetiske, ikke? Vi har også haft nogle meget sådan stilrene udstillinger derinde, men med en eller anden form for klimaindhold. Og vi startede ligesom, vi lagde ud med at lave det her med arternes ambassade, jeg ved ikke, om I kender dem, og Becoming Species, som nok er den mest sådan, det er ikke nødvendigvis den mest aktivistiske, men det er nok en af de mest sådan
det var det er virkelig nogle folk gennem, at vi rakte ud til ham og fælles venner, så kom de ind i huset af den vej, og sådan handlede delvis om hele kampen på Amagerfælled også. Men man kan sige, det er en lille gruppe af mennesker, som lavede en ret spraglet udstilling, og til åbningen af udstillingen var det, tænkte jeg først, nej, kaos, de lavede sådan en åben ambassade, og stod og gav hinanden de der ambassade, hvad de hedder, de der kæde, sådan man får på, når man ligesom bliver udnævnt ambassadør for forskellige arter på Amagerfælled. Og det var sådan en sommerdag, og der var folk rendt frem og tilbage, kunne ikke komme forbi med deres fadøl og deres nachos, og folk i bikinier, der skulle på toilettet, og så de her dyre stemmer, og den her papegøjevokshat, tror jeg den hedder, der står bagved, som en svampeart, som ligesom stod og skulle claime, hvad skal man sige, de her forskellige arters rettigheder. Og det virkede ret trippet dengang, lad mig bare sige det sådan, men jeg tager det frem, både fordi det var ligesom vores første udstilling af Biokuben, men også fordi, at på bare de få år, der er gået, er det ret interessant at se, hvor udviklingen, der har været, og at de selv samme mennesker nu faktisk bliver lyttet til med ret stor alvor og i større forsamlinger, når de plæderer for et artsrigt demokrati, og de diskuterer borgerting, det ved jeg godt, man har gjort længe, men og naturens rettigheder, og skal vi have en grøn grundlov, osv. Og det er også bare for at sige, at jeg tror, det er den metode, vi sådan arbejder meget på. Vi tager småt ind, vi tager stort ind, vi tager ikke for at sige, vi tager ravl og krat, men en del af den måde, vi ligesom arbejder på, er at sige, vi kan ikke vide, hvad tingene udvikler sig til, så vi vil rigtig gerne være en platform for nogle af dem, som gør rigtig meget derude, og som man ikke, vi ved aldrig, hvad det er, der vokser så stort, kan man sige. Vi prøver at indfange nogle af de stemmer, og nogle af de kampe, der bliver taget derude, og give plads til det i vores rum. Og her til det andet billede, det er så den hed intet mindre end økosystemisk frihedskamp, den her udstilling. I baggrunden kan man se en frøbank, vi også fik lavet. Jeg ved ikke, om det var under corona, hvor vi tænkte, det er bare for at sige, hvordan en ting er, at vi giver rum til aktivismen, til aktivister, til alle mulige aktører, men vi tager også hele tiden rum. Vi tager, ligesom vi ligesom sagde, hvordan kan vi lave det her ikke-sted læserum til et sted, der faktisk kommunikerer noget og vil noget, så har vi også lavet den her frøbank, og den er vi ligesom gået i gang med at indtage hele rundt om huset har vi plantet en masse hjemmehørende arter fra vores frøbank, og det er også en, folk kan komme og tage frø fra og levere frø tilbage til, for ligesom også at sige, vi vil også selv vise huset, at vi støtter op om den her biodiversitetsdagsorden, lige så vel som klimadagsordenen. Ja. I sammenhæng med det har vi også vi har lige så langsomt bevæget os ud af den her biokube, og så har vi lavet en samling vi har en samling for økolitteratur, som vi længe har haft i en biokube, men som nu er blevet sådan en, hvad skal man sige, nu har vi lavet et helt læsehjørne, hvor der før var en sofa, folk sad og hang lidt i, så har vi lavet sådan lidt et oprejst sted, og kaldt det et læse-tænke-tale-hjørne, tror jeg, hvor vi har en masse litteratur, vi stiller til rådighed, man kan læse og lade sig inspirere på stedet, og vi har sat hele underetagen i stand, også med nogle, som gennem os Becoming Species Artens ambassade har lavet maskeværksteder. De maskeværksteder har vi samarbejdet med fotograf om,
og få taget nogle billeder på Amagerfælled, som er blevet til sådan en permanent udstilling nede i kælderen, sådan, så efterhånden nu så hænger hele det her rum og den hall, der før var, som var lidt et ikke-sted, er nu faktisk blevet til en masse aktiviteter. Vi har sådan en klimatelefonboks, hvor man kan ringe op til 12 forskellige klimaopråb. Det er forskere, forfattere og forskellige, vi har inviteret ind til at lave nogle opråb, så man ligesom kan trykke på en af de der knapper i telefonboksen, og så får du en af de der tekster læst op. Alt det foregår i et rum, hvor der før foregik ingenting. Og ja, skal lige se. Og min pointe med at sige, kan I se min lille sjove tøhø Greta Thunberg bog? Fordi at jeg tror, det er en pointe for mig i hvert fald, at vi har virkelig vi har kæmpe privilegier og en kæmpe magt også som kulturformidlere til ligesom at sige, hvad er det hvad bruger vi vores mandat til, hvem inviterer vi ind, hvad giver vi plads til, og den har vi i hvert fald, at vi undersøger hele tiden, hvordan vi kan ligesom udvide og dele denne her, hvad skal man sige, det her rum. Også nu i hele den her, man kan sige, der er en stigende, måske diskrepans, eller det kan man diskutere mellem befolkningen måske og det politiske niveau, selvom vi ikke overhovedet forholder os partipolitisk til noget som helst, så mener jeg også, at vi har en opgave i ligesom at understøtte borgerne i at være og blive de demokratiske, altså deltage i demokratiet, hvor jeg tror, måske vi er gået fra at have været meget sådan autoritetstro og tænkt, at stemmer, det er fint, og så varetager de politikerne på en eller anden måde vores interesser, så har klimadagsordenen bare skabt en eller anden form for splid her, som gør, at folk de har brug for der opstår en stor afmagt i befolkningen, og der mener vi, at vi også kan være sådan et rum, hvor vi udfolder hele den her det her demokratiske rum og samtalen omkring, hvad gør vi med den her afmagt, eller med de her følelser, der er i forhold til klima, sorgen, et rum, som ligesom både skaber det her fællesskab, fordi man godt kan føle sig meget alene i det, men også giver både omsorg og fortrøstning, men også mod og magt til ligesom at sige, at til at tale højt om, hvordan det føles at være i denne her leve de her krisetider. Og derfor mener jeg også på mange måder, at det kobler sig til hele den trivselsdagsorden, som jo også lider noget så grumt. Jeg har overhovedet ikke styr på min tid, men kan jeg nå at sige lidt mere? Du har lige 3 minutter til at runde af, hvis det passer i dit program, Henriette. Yes. Jo, men så vil jeg bare sådan lynhurtigt... jeg skifter jo slet ikke slides her. Så tror jeg bare lige, at jeg vil skynde mig lidt at prøve at få sagt, at at i forhold til at arbejde meget med aktivisme, så igen, altså det der med ligesom både at tage højt og lavt og stole på, altså man kan sige, mange af dem herinde for klimabevægelsen og for den regenerative bevægelse, det er ligesom på en eller anden måde sådan lidt i sig selv et museum at arbejde med at se, hvordan tingene vokser over tid. Det er vi har oplevet, at det er ret vigtigt at give værtskabet fra sig og virkelig tage nogle sats. Mange af dem, der ligesom var med eller nogle af dem, der var med fra starten, har det netværk. Jeg prøver ligesom at sige, når jeg inviterer folk ind, at I kan lave noget nu, hvis de laver en udstilling for eksempel,
så kan de eksperimentere med at lave aktiviteter ved siden af, og at det ikke bare er nu, men at det er noget, der skal blive ved. Så på en eller anden måde, så har alle dem, jeg har samarbejdet med gennem tiden, de har en stående invitation til at komme tilbage. Folk går lidt ned undervejs i aktivistmiljøet, og så kommer de lidt tilbage igen, og på de her 3 år, vi har været i gang, er vi gået fra at lave nogle sådan ret små og skøre ting, og det gør vi jo stadig, det bliver vi ved med, det er jo sådan en del af fødekæden, til at vi i efteråret kunne lave den her ret store festival, Degrowth Festival for 300-350 mennesker, der kom i løbet af en weekend. Og der var det sådan, altså det var virkelig is i maven, og sådan med på forhånd lidt at tilgive sig selv, hvis det ikke helt, altså hvis det på en eller anden måde gik halvgalt undervejs, fordi at det har virkelig været noget med også at slippe tøjlerne, og så invitere til, eller ligesom selv stå for et helt andet værtskab. Fordi den regenerative bevægelse arbejder anderledes, og det er ligesom sådan en mycelium, man kan ikke styre det, mange af dem er sådan flade, ikke-hierarkiske organiseringer, så det kan være svært at samarbejde, fordi der ligesom ikke er nogen, der nødvendigvis styrer det, men altså jeg må bare sige, at jeg kun er blevet positivt overrasket indtil videre. For eksempel den her festival, den gik fra, at vi troede vi lavede den for 50, og på de 14 dage op til kom der så mange, både folk, der gerne ville deltage som oplægsholdere på afsendersiden, men også deltagere. Og fordi man arbejder sådan mycelisk, eller man skal sige, med hele tiden at støtte netværket, og så tage de svampe, der ligesom, ja, det er sådan et overført, ikke? Men de svampe, der dukker op, så gør det også, at det bliver sådan en organisk måde at arbejde på, som man skal kunne være i. Og det kræver lidt is i maven, og det kræver, at man ikke altid kan garantere over for sine kolleger, hvad der man har gang i, tager nogle chancer. Jeg spørger heller ikke altid helt nødvendigvis så meget om lov, fordi jeg ved faktisk ikke helt altid, hvad jeg står med, men ja, det tror jeg bare er en pointe i forhold til selve, skal vi se. Jamen tak for det, Henriette. Jeg tænker, hvis du har flere pointer, så kan vi måske lige gemme dem til spørgsmålene til sidst, for vi skal jo også lige nå at komme godt rundt om Albertslund. Jeg vil bare lige sige, nu har jeg min info her, og man er meget velkommen til at skrive eller gøre ved for mere efterfølgende. Super. Tusind tak for et spændende oplæg om jeres arbejdsmetoder. Det satte i hvert fald mange tanker i gang hos mig.